Vi står her sammen med Fie, det er altså hunden, og så Gitte. Fie. Gitte er jo jagttræner og er jo inde på vores VIP-videoer. Og Gitte, grunden til, at vi er sammen i dag, det er, at du skal træne lidt med Fie. Ja, Fie. Ja. Ja. Du skal træne lidt med Fie. Ja, Fie og... er en blanding af en beagle og en bulldog. Ja, en fransk bulldog, ikke? Ja, jo. Og hun og... vil rigtig gerne arbejde, jo. Jo, men rigtig, rigtig mange mennesker egentlig, de siger, at jeg skal ikke bruge jagt, og jeg er ikke. Nu er der jo noget jagthund i hende. Men almindelige mennesker, som også har hund, der ikke er jagthund, kan jo egentlig også godt bruge noget af det her jagttræning. Ja, det er jo nemlig det, der er essensen i det hele. Og nu vil du gerne prøve at vise, ved jeg, at hvis vi nu bruger en halv time på vores hund, du vil sige, klokken er 7:30, og om lidt, så kommer der vild med dans, det skal vi se. Jeg skal lige gå med Fie i det her tilfælde. Og hvad kan man lave på det her, uden at bare skal skynde sig, og den skal bare tisse og prutte, og så skal vi hjem igen. Det er noget med, at du bruger tre elementer, altså ja. På den halve time. Ja. Men kan du ikke forklare lidt om det, og så vise seerne, hvordan gør man egentlig det? Ja. Det er som du siger. Det jeg synes jo, det er, at når vi går med vores hund, skal vi jo have kontakt med vores hund, og vi skal være sammen med vores hund, for vi kommer hjem fra arbejde, og den har bare kedet sig hele dagen. Og en af måderne, man kan være sammen på dem, det er, at vi selvfølgelig går en tur med vores hund. Men det skal ikke bare være fra A til B, fordi det bliver kedeligt for hunden, og vi kan næsten være sikre på, at hunden begynder at trække i os, fordi den finder selv på, hvad det er, der er sjovt her. Så ja, hvis du ikke gør noget, hvis ikke jeg gør noget, så er jeg bare hund. Ja, så går jeg bare. Og det er jo naturligt. Så derfor så synes jeg, at man kan bygge nogle elementer ind i gåturen. Og det kan være for eksempel at hente en dummy, simpelthen avotering. Det kan også være en bold eller noget andet. Men nu har jeg lige valgt den her dummy, og den er Fie så rigtig glad for. Og dummier, dem kan man både få med og uden hår, og forskellige størrelser og vægtklasser. Så man skal lige finde den, hunden bedst kan lide. Men det er altid noget med, at det er godt at starte på den her rå dummy. Ja. Altså den, der er uden hår og fjer og for at stimule ind. Ja. For at vi egentlig lærer, at hvad handler det? Hvad fanden går det her ud på for hunden? Ikke? Ja. Og i starten, der går jeg ikke så højt op i, at den skal sidde pænt og aflevere osv. Den skal bare komme hjem med den her dummy, og det er jo flere elementer, man bygger sammen for, at det skal lykkes. Jeg kan jo ikke bare smide den og så sige apport til hunden, fordi hunden ved jo ikke, hvad apport er. Så den er bygget op i flere elementer. Men det har du, men allerede det har du lært hende. Det har jeg nemlig. Du har lært hende, at hey, det kan betale sig at sidde med den mund. Værsgo og slip. Og hente den. Ja. Og kom tilbage. Ja. For det er det, der ikke altid er lige nemt. Det er jo det, der kan være svært, komme tilbage. Og hvis vi bygger det ind i vores gåtur, samtidig med, at den også får lov til at være fri på et tidspunkt, og vi måske også lave noget target med den, så synes hunden, det har været en rigtig god indholdsrig tur, vi har gået med dem. Så du laver tre ting på gåturen? Ja, det gør jeg. Hvor lang tid bruger du? Altså så 30 minutter. Lad os nu sige 30 minutter. Mange mennesker, de går en tur på 30 minutter. Ja, jamen, så går jeg måske fra mit hjem af ned til et eller andet sted, hvor vi kan lave en af øvelserne. Og det tager måske 5 minutter eller 10 minutter. Det går an på lige, hvordan man bor. Og så stopper jeg op, og så ved hunden, når vi har gjort det nogle gange, at når hun stopper op, så sætter jeg mig ned, og så skal der ske et eller andet. Hvad finder hun på? Så trækker jeg dummien for eksempel op i lommen, og så er hunden 100% på, fordi den ved, nu skal vi lave et eller andet sammen. Så det du siger til mig, det er, at du bruger de her tre forskellige ting. Dummien, gå pænt, og noget leg. Ja. Altså, dummien er også leg, det ved jeg godt, men noget target eksempelvis. Ja. Men du gør det jo ikke i 10 minutter den ene ting, nej, og 10 minutter og 10 minutter. Nej, der skal man mærke efter på sin hund. Så det er 2-3 minutter? Typisk 2-3 minutter. Og så går vi over til noget andet. Ja, og så 2-3 minutter. Eller noget andet noget. Så vi skifter imellem elementerne. Og der er ikke nogen, det vil du gerne have, var skat. At vi kun én gang skal lave rapportering. Det kan være flere gange under turen, eller takket flere gange under turen, eller hvad det nu måtte være. Og nu er hun meget på, når det er, du står og vifter med den her dummy der. Ja, hun ved godt, hvad der skal ske. Men kan du ikke vise os, nu skal du ikke vise os 30 minutters gåtur, men hvordan du vil lave de her ting i forskellige elementer, som vi kan møde på vores vej, som alle mennesker kan møde på vores vej. Ja. Så god fornøjelse, så tager jeg stille herfra, og så kan Fie og Gitte få lov at hygge og gå den her halve time, som I ikke skal se, men du viser dig nogle forskellige elementer. Og jeg skal lige huske at sige, inden vi starter, at jeg bruger jo ikke godbider, når jeg træner dummy. Men det vil jeg også se på filmen, når vi optager det, at det her, det er gevinsten. Det er dummyen, og ikke en godbid. Ja, det er når du gør det der. Ja. God fornøjelse. Jeg glæder mig. Tak. Og Fie. Ja. Er du dygtig? Og Fie, hun er jo bare tændt på den her, for hun ved, hvad der skal ske. Fie, sit.
Jeg giver hende sit tegn, hvor hun skal sidde, og så beder hende om at blive, så jeg kan kaste den her dummy. I starten skal man jo ikke kaste den så langt væk. Nu er hun lidt længere inde i træningen. Hun er meget lærenem. Bliv. Og så kan man gøre det, hvis man er usikker, at man går baglæns, så man har øjenkontakt med hunden, og så kan man lige smide den bag benet. Så har man stadig kontrol over hunden. Det er det spæde skridt, det her, jeg viser jer. Og så skal hun ikke have lov til at løbe, når hun vil. Det er mig, der bestemmer, hvornår hun gør det. Og der giver jeg en flad hånd i retningen. Sætter mig lige ned. Abort. Ja, det var godt, Fie. Kom, I er dygtige. Fie, hvor er porten? Fie, hvor er porten? Ja, kom til med den. Ja, du er dygtig. Så lader jeg lige hende beholde den i munden, mens vi kæler lidt. Så hun er tryg med, at jeg ikke bare flår den ud af munden på hende. Men jeg er glad, fordi hun hentede den der til mig. Så siger jeg, slip. Det var godt. Ja, du er dygtig. Hva? Er du dygtig? Hva, Fie? Kom. Ja, du er dygtig. Fie, sit. Bliv. Jeg giver hende lige hånden igen for at støtte kommandoen. Og så kaster jeg den. Så kan man jo gøre det længere og længere. Man kan også gå ud og lægge den og gå tilbage til hunden. Den mulighed er der også. Abort. Ja, det var godt. Fie, kom. Ja, det var godt. Dygtig. Dygtig. Fie, kom så. Ja, det var godt. Kom så, Fie. Ja, kom så. Kom så. Kom. Kom så. Ja, du er dygtig. Ja, du er dygtig. Slip. Det var godt. Ja. Nu er hun nybegynder, og derfor er hun jo ikke så stærk i det endnu. Men hun ved godt, hvad det handler om. Og så er det jo bare om at få bygget det på, så det bliver rigtig stærkt. Fie, kom. Så går vi lige her. Ja. Man kan også bruge dummien til, at man har den i hånden her. Fie, kom. Kom så. Fie, ja, det var godt. Det er i stedet for godbiden, så hunden kan holde fokus. Ja, du er dygtig. Ja. Ja, det var godt. Nu er jeg langlinen på hende for... Fie. Så jeg ved, hvor jeg har hende. Så har man altid muligheden for at træde på den. Så fie. Ja, det var godt. Ja. Ja. Ja, fint. Og så kommer vi lige ind i en park her. Det er jo forskellige. Nu gik vi ud på en vej før. Nu er vi gået ind i... Det er så en have, vi er gået ind i. Sip. Nu fik hun et øjebliks frihed. Så laver vi lige lidt rapportering igen. Bliv. Nu vælger jeg at lægge den på nogle sten her. Så det er jo et andet billede for hunden. Nu ligger den ikke bare på en græsplæne. Går jeg lige forbi hende. Bare lige for at mærke, om hun er sikker i sædet, og det er hun. Men hun er parat. Abort. Ja, hvor er den henne? Ja, det var godt. Dygtige. Kom så med dem. Fire. Ja, det var godt. Ja, kom så med dem. Kom så med dem. Ja, fire. Fire, se her. Ja, der var den. Ja, der var den. Slip. Dygtige. Man skal jo sørge for, at de ikke er alene med sådan en dummy. Det er et redskab, som man kan bruge sammen med sin hund. Og når ikke man træner med den, så er den nede i min lomme. Så det er ikke et hundelegetøj på den måde. Det er kun til at træne. Ja, du er dygtig. Ja. Kan vi lige lave det target? Du er dygtig. Ja, du er dygtig. Så får du dummy en. Dygtig. Sit. Hold fast. Dygtig. Slip. Hold fast. Slip. Ja, du er dygtig. Ha? Er du så dygtig?
Det er vigtigt, at man laver den øvelse med at holde fast og slippe. For den skal være tryg med at være tæt på ejeren med den her. For ellers så stikker den jo af med den, når den er ved at hente den. Hold fast. Dygtig. Ja, det er godt. Hvad er du dygtig? Slip. Hvad er du dygtig? Hvor fint. Ja. Så kan vi gå lidt igen. Kom. Ja. Åh, du er dygtig, Fie. Ja. Sit. Men det er simpelthen på gåturen at bygge de forskellige elementer ind, så det ikke er så kedeligt for hunden, og I sammen med jeres hund, og ikke nogen mobiltelefon eller andre samtaler, være sammen med jeres hund. God træning til jer. Hej. Fie. Ja, det var godt. Ja. Og du er dygtig.